Det er nogle elendige lydbøger. En stjerne fra Connie. Ja, man kan jo ikke være lige heldig hver gang. Kunne ikke høre den færdig. For meget viskeoplæsning, for mange gentagelser fra sidst vildt gode bog, og for meget om, hvor hårdt alt er for forfatteren. Beklager. Måtte stoppe efter få timer. Susanne. En stjerne. Anna giver os 2 stjerner og skriver god fortælling med et hav af løse ender og en slutning, der ikke giver svar på den irriterende måde. Jamen altså, alt er fuldstændig logisk, Anna. Jeg tror bare, du skal læse slutningen igen. Yvonne. En stjerne. Gav op halvt ind i bogen noget, jeg sjældent gør, men den er frygtelig kedelig. Surt, Yvonne. Nej. 2 stjerner fra Geo. Nej, men 2 stjerner. Spændende. Nej, til hvad? God historisk bog, lidt tynd handling og meget alvorligt skråstreg trist oplæst. Hanne, 3 stjerner. Okay, men det er Koreakrigen. Jeg synes, det er alvorligt, og jeg synes, det er trist. Men fair nok. Katrine giver den 2 stjerner. Velskrevet, men intet nyt. Bare endnu en almindelig dansk krimi. Jamen, det var også det, vi ville lave. Claus giver os 2 stjerner, skriver på mange måder ok, men den er meget langtrukken, og plottet til sidst hænger slet ikke sammen. Optrapningen gennem bogen bliver ødelagt til sidst med det ulogiske og lidt kedelige plot. God oplæser. Jamen, det er godt, for det synes vi også, at dansk losser er. Skuffende. Sur smiley. Men dog 2 stjerner fra J. Jeg synes ikke, den har dybde og substans. Det bliver en ligegyldig fortælling. Jeg anbefalede den sidste til flere af mine venner. Det kommer jeg ikke til at gøre med denne. Tina. En stjerne. Her sidder en forfatter uden dybde og substans.